Hej, jeg hedder Martin Rasmussen. Jeg er god til teknik, og jeg skyder lige godt med begge ben. Ja, det er så mig, der hedder K. Det er min ven Martin. Vi skal vise jer, hvordan man spiller bold. Og jeg kan skyde med 2, og jeg hedder K. Jeg er så Molle, og det første vi skal gøre, det er standardafleveringer. Og så handler det om at have godt fodfæste, og så skal vi have støttebenet her. Det starter vi med her. Og når du så er blevet god til de her standardafleveringer, så skal du bruge de mere avancerede, altså langdistanceafleveringer. Det er meget vigtigt, at du kan beherske den her teknik. Okay, vi prøver den lige igen. Ja, nu er vi så kommet til standardindlæg. Og det handler om, at man skal lægge den ind i boksen. Og jeg tager lige tilløb, det er meget vigtigt, man gør det. Og så gør man sådan her, bare ligesom mig. Og så her, det er så den anden version af indlæg, du kan lave. Der skal du ikke have tilløb, det er meget vigtigt, for hvis du tager tilløb, så bliver det bare noget klud og mudder. For du prøver at se, du gør sådan her. Du skal jo nærmest stække bolden, så de ikke kan se den. Ja, nu er vi så kommet til det vigtigste i fodboldens verden. Og det er der, hvor man bruger potten. Det er hovedstød. Og ja, det er der, hvor man skal score mål. Så kom. Det er overhovedet ikke sådan, der man gør. Prøv at se her. Det er vigtigt, at man gør det lige præcis, som man skal gøre det, sådan som jeg viser nu. Prøv at komme. Og når man så har lavet et sygt godt hovedstød, så er det ikke sikkert, at den ryger ind. Så skal man tage reposten og fylde op. For eksempel, så nu gør jeg sådan her. Og så ligger det så der. Der. Og så kommer jeg herud fra og siger, Ja, altså du kan også bare hætte den første gang, som er meget smartere. For eksempel kan du gøre sådan her. Okay, lige igen. Sådan der. Nu kommer vi så til en af mine personlige favoritter. Det er så, hvor man skal være lynhurtig og have godt en trit, når man dribler. Og så skal man vide hele tiden, hvor bolden er. Ja. Og så, det var lige en fejl lidt før, men så laver jeg sådan en finte. Det er sådan her. Som Marle også har sagt, skal du være nede i benene, ikke også? Det er vigtigt at kunne komme langt ned, så du nærmest strækker ud i benene hele tiden, når du løber. Så du har god bredde. Og så skal du være klar til at lave de der hurtige træk. Sådan der. Og du skal huske at komme op igen ordentligt. Og så videre. Sådan der. Ja, vi er så nået til en finesse her i fodbold. Det er en af mine personlige favoritter. Det er straffespark. Det er, hvor man skal syge målmanden til at hoppe i en retning, hvor du faktisk skyder i en anden retning. Og det er meget vigtigt, at du kan det, fordi hvis ikke du kan det, så er du verdens dårligste. Sådan her gør man det. Kom bare. Her så vi en typisk straffesparksmål. Jeg går fejl af den, fordi straffesparksskytten, han skyder i en helt anden retning, end jeg forventer. Og jeg flyver afsted den ene vej. Og da jeg kommer tilbage, der er den røget ind. Den her bold. Ja, og hvis du ikke har fået nok af fodbold endnu, af vores fodbold her, så kan du Så kan du se de her highlights fra vores kamp her i weekenden. Det bliver her fedt!
film. Der kommer måske en udgave 2 lidt senere, men det vil K fortælle lidt mere om. Jeg håber, den har været inspirerende for jer, og I har lært en masse af det. Ja, opgave nummer 2, eller film nummer 2, det bliver at lave en film, der hedder Fodbold, Finesser og Finurligheder. Og det er jo utrolig vigtigt, at I også køber den. Den kommer i butikkerne her den 1. januar 1998. Ja, I skal huske at se film mange gange. Så I kan få alle detaljerne med og blive lige så gode som mig og K. Marley og K lige med.